godt sted. Ved du hvad? Jeg er simpelthen så glad for, at du spørger. Ja, vi har jo snydt lidt. Vi har forberedt en sang. Vi er dem, der skræmmer alle børnene fra at gå i seng, når de kommer hjem. Vi er dem, der kan få dreng og pige til at skrige. Hvad så med mig?